Når kalven er nyfødt, er det vigtigt at få lukket navlen ved hjælp af jodsprit. Jodsprit skal altid have en koncentration på 7% eller højere. Brug en pattedøbsflaske og placer så meget af navlen i den som muligt. Med jodsprit på en engangshandske masseres kalven under bugen. Den allerførste råmælk, kalven skal have, skal være en meget høj kvalitet. De skal have det umiddelbart efter fødsel, så hurtigt som muligt inden for allersenest 6 timer. Og de skal have 4 liter, hvis det er kalve af stor race. Den første dosis råmælk gives enten via sutteflaske eller sonde. Og på en måde, så du er sikker på, at kalven har fået alle 4 liter. Gives mælken med sonde, er det vigtigt at bruge et system med engangsposer, hvilket sikrer en høj hygiejnestandard. Hæld mælken i en pose, og for at undgå luft, lukkes posen helt tæt med en klemme lige over mælkens overflade. Så tager man og sætter selve sondestykket mellem sine ben. Den røde stus skal altid være slået til. Så lægger man vægt på selve posen fra toppen her, og så laver man en hurtig bevægelse, der hedder hul igennem posen, og så drejer rundt. Og så er man sådan set klar til at fodre. Vi lægger sonden i kalvens venstre side, og sørge for, at kalven selv stille og roligt synker. Hvis I lægger den, hvor vi er nu, og tæller til 5, 1, 2, 3, 4, 5, og stadigvæk er meget opmærksom på, at kalven ikke brøler, så ved I, at I har placeret den i rette hul. Og derefter kan I tænde, fodre kalven, som I har brug for at fodre den. Og så sluk igen, når I er færdige. Vær meget opmærksom på, at I også lige tæller til 5, når I trækker sonden op igen. Simpelthen af den årsag, at vi skal have tømt selve sondestykket, så det mælk, der står tilbage i selve sondestykket, ikke løber i lungerne. Meget vigtigt. Aldrig pres på kalvens maveregion.